er det mig igen. Ja, jeg vil synge om nazier hele dagen lang. For jeg hader de fucking svin, jeg hader de svin. Hvorfor kom de nogensinde til det land? Jeg kan ikke tage det, men hvordan blev det udbredt? Jeg fatter ikke en skid af alle dem, der er med. Er I fortabte? Hvor fanden kommer I fra? I er jo mærkelige bøtten, man. Kom nu op med jer. I kunne blive til så meget andet, men I valgte at være white pride og alt muligt fucking andet. I er nazier, og I ryger ned. Ja, jeg har mange eksempler. Jeg har rigtig mange eksempler. Ja, det er nogle fucking nazisvin. Og de skal ned, ja, de skal ned. Antifag, ja. Det er de fucking, der går imod fucking nazisvin, du var fuldstændig ret. Martin, kom nu, man, kan du ikke sige noget til det her? Det er det, man. Jeg er aldrig spændt, men man bliver bedre, nu spæd i fucking nazisvin, der smadrer det. Jeg forstår ham udmærket godt. Ja, jeg forstår ham udmærket godt. Hey, de fucking nazisvin, de skal bare komme ind, og jeg ligger der selv, det fucking can't stay.